Hej YouTube, og velkommen til episode 5. Ej, det var nu skelet. Nu dør du. Ja, se det mere. Prøve. Hyrehåndgør i øjet. Prøve. Måske skal jeg skrue lidt ned, hvis jeg lige gør ud af det fede. Ja. Jamen, kigger jeg helt op. Det mærkelige er, hvad sker. Inde i den her. Når jeg skal lige trykke FL, så... Jeg tænker over, at jeg prøver at lave det her. Det sker sådan noget mærkeligt. Det sker noget totalt mærkeligt. Walk out. Skal jeg prøve at stå og søge med en nyvorme bagefter? Netop, det skal vi. I går, der var videoen 22 minutter lang. Så vi ikke på YouTube, det er 23 minutter, altså så en vej lidt længere. Du må ikke være der. Du er ikke kun der. Du kan. Jeg glemte, ved du, verden jeg var i level 40 i, for i min, eller den første verden jeg spillede, da jeg begyndte at lave Minecraft YouTube videoer. Nu skal jeg godt høre, den er af første level 40, jeg lavede Minecraft, hvis der er nogen af jer, der har set den. Så er vi snart færdig. Så er den bunden der. Jeg vil finde en ny orden. Lige der. Ja, nu kan det igen. Godt. Creeper.
Det er sjovt. Oh nej. Her får jeg den. Jeg kan ikke gøre den, men så er det stort. Kom nu. Sådan. Nu er jeg der. Nej, creeper, det har du ikke fået lov til. Det må du ikke. Nej, hvorfor? Hell, det må den jo ikke. Nu skal jeg bare bruge. Altså, jeg tænker, at computeren lækker, men de skal til at nytte, jeg skulle sige, dræbe en creeper. Jeg skal prøve på, at jeg har hurtigt finde til den første, der bare er ikke spor hurtigt. Første havde jeg ikke engang et skin, faktisk. Jeg har en server med en hel masse indlænder. Så vi har så meget basketballs her. Den der også. Jeg vil prøve at bygge min egen slags pyramide her. Når jeg nu ikke kan finde en. Så er det lidt klogere selv. Nu har jeg en to færdig. Det lag. Okay. Nu skal jeg bare lige træffe ud. Det der. Det der. Og det der. Blå. Det der. Her. Gul. Så der. Her. Nu kan du på nogen, men siger. Nu kan det godt. Der. Og der. Ja. Så her. Ja. Ja. Og helt nødvendig. Så nu skal vi. Nu er fuld. Ja, så. Så skal det være sådan knægtig, som ja, de skal lige hvor man finder henne. Der. Nej! Nej, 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 jeg skal lige have blå i. Sådan.
helt nede under her. Så skal der være TNT. Så vi nu tager her. Jeg har fået et spil, som jeg glæder mig til at få lavet YouTube-videoer til som jeg faktisk, det er det min vej, faktisk også har til min. Og jeg er helt vildt med min spil, men faktisk er det en af mine YouTube-videoer. Jeg har Mario Kart, Mega, Mario, Indiana Jones, som er sær. Også er tister. Key. Her. Jeg vil gemme. Nu spørger jeg. Det her. Jeg gemmer også. Det skal gemmes. Her. Det er alt det. Det giver mig flere til kigge på grønstene. Det giver mig også gule. Ej! Ikke. Ej, det var så ærgerligt. Se YouTube, håber det går godt næste gang.
mere.